Velkommen til MC Crazy Gorillas. Ja, vi har skulle lave en ny world. En af mine admins har åbenbart for det kan jeg ikke. Så hvis du kommer ind, nu har vi jo bemærket på, du bliver aldrig, undskyld jeg siger, men du bliver aldrig nogensinde op, kun mig og nogle af de andre, som jeg kan stå på. Men så er jo bare en eller anden, der har griefet fuldstændig og sat alle de der alle de der crafting tables over det hele, så det var begyndt. Ej for helvede, men jeg lægger den. Okay, den har ikke lov til at rykke den. Og I er velkommen til at komme ind og hjælpe os med at bygge, fordi at vi trænger sgu til. Men så skriv jeres Minecraft navn ned i description eller noget, fordi vi har whitelist på. Skriv dit navn, og så du kan meget bruge nogle rigtig gode billeder. Ja, til 1 til 2 timer, så må du måske en halv time, jeg ved aldrig hurtigt, jeg skal nok tjekke den hele tiden. Så bliver du måske whitelistet, eller du bliver whitelistet, hvis du er god, og vi kommer lige på en prøve, eller så ruller du lige ud, indtil vi har fået serveren. Og så, ja, det var det, og jeg håber, jeg håber, at I ser den her video, så I kan få lov til at komme ind og bygge. Der er også en præmie på det, men alligevel, tak fordi I så med.